Hej og velkommen til den her video, hvor jeg lige hurtigt vil vise, hvordan I laver jeres eget holdsæt ind på Nordic Basketball. For det første så skal I ind i Teamsport, og så kan I vælge nogle forskellige designs her. Og se alle dem vi har. Vi laver også flere løbende, så det er en god idé at tjekke der en gang imellem. Når du finder et, du godt kan lide, for eksempel det her, i sådan en flot limegrøn, så er der nogle forskellige spørgsmål hernede, og du kan svare ja eller nej til alt efter, hvad der skal være af tryk på trøjen her. Du kan vælge, om der skal være navn på, et nummer. Der kommer også nummer både foran og bagpå. Om der skal være nummer på shortsene. Det er der nogen, der gerne vil have. Et klublogo her. Klublogo på shorts også. Så kan man vælge, om man vil have sponsor på. Foran og bagpå. Som standard er der cirka 30 dages leveringstid på det her. Men man kan bestille ekspreslevering for 100 kroner per sæt. Det tager cirka 14 dage, 7-14 dage. Møller ja. Så kan jeg se, at det koster 575 for et sæt her, hvis man vælger det hele. Hvis du har dit hold, hvis I har 10 spillere for eksempel, så kan du egentlig bare tilføje 10 sæt hernede. Og så skriver du navn her på den spiller, det nu skal være. Sådan der. Og nummer. Og så vælger du trøjstørrelse, large, og så kan du vælge medium i shorts for eksempel. Husk at gøre det på alle sammen. Når du har gjort det og er færdig, og har tjekket det hele stemmer, så trykker du bare læg i kurv, og så laver du egentlig bare din ordre, ligesom du normalt gør inde på Nordic Basketball. Det var det. Held og lykke med det. Vi ses.